Velkommen til jul i hegnet i år. Vi skal guide dig gennem december. Vi er de gave julevisne nisser. Vi er jeres værter. Og hvad er særligt ved i dag? Jamen det er simpelthen, at det er den 4. og sidste søndag i advent. Og derudover er det, at Ejgil, ja, og Laust er dine værter i dag. Og vi har planlagt en adventsaktivitet. Det er fucking great. Og vi skal også smage øl. Velkommen til det 21. afsnit af julekalenderen Jul i Hegnet. Sikke dag en december, det indtil nu har været. Jeg håber, I alle sammen følger med i Theo og den magiske talisman og Valdes jul. Det er helt igennem spændende. Det banker på. Hvad er det? Laust! Er du hjemme? Ja, hvem taler dog nede fra undergrunden til mig? Nisse, jeg bor på i gulvet. Nej, bor der en nisse i gulvet? Ja. Hvad vil du dog mig, kære nisse? Jeg har en nyhed til dig. Hvad er det for en nyhed? Det er, at vi skal drikke en øl i dag, og det bliver fucking sindssygt! Det var bare Ej, der snød du mig godt nok meget. Men du ved, hvad for en det er. Skal vi lige... Ja, lad os se, hvad det er. I dag er det den 4. søndag i advent. Kan vi få lidt hype fra panelet? Jeg vil sige, at det er min mors fødselsdag i dag. Og i dag er det også Jeppes mors fødselsdag. Det er faktisk min mors fødselsdag. Og Nej, jo, det er rigtigt. William Klings mors fødselsdag. Majbrit og Vinnie. Majbrit og Vinnie. Woo! Endnu vildere er jo faktisk, at det er lille juleaften. I dag er det lille juleaften, men altså mest vildt er det jo, at det er 4. fucking lorte advent. 4 fucking lorte advent, mine damer og herrer. man. Mens jeg hælder øl op. Ejgil? I dag er det short søndag, og short søndag har altid været lige med en Christmas IPA. Very special delivery from VSD. Great taste, amazing beer. Mød denne... Til jer seere, der ikke kan se det, så har Ejgil en helt enorm spændstig bagdel i de bukser der. Nå, dette er en øl på 5,8%, og den er god til smagsoplevelser til julens frokoster. Og den giver en noter af frugt og balance til madens lidt tunge og salte smag, mine damer og herrer. Vi skal lave rap battle i dag. Hej, Pat. Ja, for fanden! Jeg elsker rap! Jeg elsker rap to the battle. Yeah, jeg elsker rap to the battle. Damn! Fuck, det var dårligt. Imens I bliver leveret rigtig lækker øl. Prøv lige at komme og høre det her, ikke? I skal hver især, det er jo ligesom selvfølgelig sofa mod sofa. Så skal I finde en repræsentant, der skal skrive en tekst på 1 minut. I samarbejde med resten af sofaen. Juletekst! Og vi vurderer jer både på performance, tekst. Men først smager vi på en øl. De er allerede i gang derovre. Havde vi kun 1 minut eller hvad? Hey! Jeg har taget en sluk det der. Nu! I må ikke gå i gang. Det har vi heller ikke gjort. De sidder og prøver at fuck os op. Og hvad end I har skrevet, skal I slet. Vi har ikke skrevet noget. Der var en telefon fremme. Hej, Gil. Ja, jeg skulle skrive til min mor. Ja, Frederik. På noter. Ja, jeg forbereder det, fordi jeg er fucking bange for, hvad jeg skal skrive. Ja, rigtig stabil juleøl. 7,5 ud af 10. Jeg synes, den er lidt for skarp på tungen. Hvad er det for noget lort? Jeg siger 7 ud af 10. Fin øl. Ikke så prængende. 5 ud af 10. Jeg kan meget godt lide øl her. Jeg giver 8. Jeg giver den 7. Jeg vil gerne sige skud til Tister, skud til MB og Marina og Emilia, min family. Nu skal vi videre, og det er 8 sindssygt. Fordi at vi skal til at skrive noget tekst, eller de skal i hvert fald. Timer 1 minut, og så skal vi have et band, der kan spille noget rap groove. Jeg har 1 minut til at skrive tekst, og tiden starter nu. Og nu. Bare roast den, bare flæk.
Er det der live? Ja, det tror jeg. Okay, Der er gået 2 minutter og 36 vi sekunder. skal have første. Okay, ja. Er I klar til den her? Okay, ja. Jule to the cooler. Gaverne vi smuler. Sneen falder hvid, ikke særlig sort. Julemanden han er svedig ligesom en moster. Alle i verden ved at julen det koster. Julen koster rigtig mange penge. Og den varer ret længe. Lige til påske. Får du nogle gaver? Måske. Ikke? Du får ikke nogen gaver i år. Og du har et meget grimt hår. Du ligner lidt kleiner. Nej, det er din pæk, der er kleiner. Du er lille, men du er tyk. Det er sjovt, fordi julen den handler om at hygge. Ja. Du spotter på et beat. Og boys er fint. Kom nu lidt, ja. Nisse, pisse, lisse med disse. Autisme og modisme med misse. Ja. Okay, ja. Vi hænger sammen i hele holdet. Din mor hun bliver hakket, og din kat den bliver bollet. Vi kører der over ligesom en ådsel. Ja, og de som mister penge, din familie de bliver foldet. Juletræet med sit pynt, venter på vi får begyndt. Din rap er ligesom diarréer, for det lort er tyndt. Ja, og julen varer længe, koster mange penge. Modsat din mor, hun er billig som en hår. Så fuck dig og fuck dem, jeg har helt mit hold med. Vi har været på toppen, lige siden 8. Vi fanger dig som en spytklat. Vi har dig bare i tasken, har ikke brug for nogen maske, når vi snakker der og klasker. Ja, så jeg træder på dig lidt ligesom en gulvtæp. Ikke fuck med mig, det her er ikke et rundstykke. Og så er vi fucking færdige, så husk hvem vi var. MC Shorty, han er ikke en nar, for jeg flækker dig, jeg knækker dig. Stopper ikke, for du lægger dig. Jeg har været på toppen, og nu ligger du og knækker dig. Ja, så peace out, y'all. Vi er på den fly, y'all. Og jeg har Vilas, jeg har motherfucking William. Drengene er varme, så vi siger bare, ja, vi ses. Hey. Ja, du klipperarbejde dig i den her afsnit. Ja, og dermed sidste søndag i advent har nået sin afslutning. Og vi vil uddele en pris for bedste adventsrap. Hvad får man? Og den går til et band og en gruppe, der spillede autentisk og rappede autentisk og rappede, så vi forstod det. Blandt andet. Med mere. Vi har valgt Kjærsen Band! Er det så også der på shots, eller hvad? Nej, Og I kan give os nogle shots. Ja, men det kan jeg ikke. Hvor lever flagfisken? På Bunden! I skraldespanden. Kaster du op i skraldespanden? 21. december, og første opkast opstår. Og det var 1, og 2, og 1, 2,